Velkommen til Madmuseet. Som denne gang udkommer i en udgave, der læner sig op af en ret ny mærkedag, nemlig Brunsvigerdagen. Dagen er opfundet på Fyn, hvor man også har bidraget med brunloven, der i 10 stærke bud hylder den snaskede spise. Men er det nu så fynsk, det der brunsviger? Ikke kun i hvert fald. Alle elsker brunsvigeren. Og selvom vi normalt antager, at dens danske forankring findes på Fyn, så eksisterer den i hele Danmark. Dels som den klassiske kagemand, vi kender fra utallige både voksen- og børnefødselsdage, men også i regionale versioner, som er lige så stærkt forankret geografisk, som de er forandret i forhold til hinanden. I Vestjylland går brunsvigeren for eksempel under navnet kanelkage, og der skal ikke slik og stads på en kagemand. Der skal, ligesom i Nordjylland, flødeskum og rød gelé på toppen. Hvis vi holder os til ubestridelige fakta, så bliver det her en meget kort video, for vi kan ikke med sikkerhed sige, hvor brunsvigeren kommer fra og hvordan den opstår. Men vi kan med stor sandsynlighed strikke dens historie sammen, og det er det, vi gør i de næste minutter. Som du måske kan genkende fra historien om hamburgeren, som vi før har fortalt her i Madmuseet, så er der mange, der mener, de kom først, og mange, der er ivrige for at tage æren for vores bedste mad og bagværk. Det gælder også brunsvigeren, der faktisk har mere til fælles med hamburgeren, nemlig det faktum, at den højst sandsynligt er fra Tyskland. Cirka midt mellem Hannover og Wolfsburg i Niedersachsen finder du den tyske by Braunschweig. Gennem tusind års historie lever byen i mange inkarnationer, fra mægtig rig hovedstad i en fri og selvstændig stat, til at blive den anden største by i en tysk delstat i den noget forkølede periode efter 2. verdenskrig, hvor Braunschweig mistede hele det opland, der blev til Østtyskland. Men lang tid inden det gik så galt, der havde Braunschweig sat sit præg på din gane. Formodentlig. Det vi ved med sikkerhed er, at byen i 1800-tallet lagde navn til bagværket Braunschweiger Dickkuchen, der er af den tyske tradition af Hefekuchen, altså gærkager. De findes i et væld af variationer på toppen, men har det til fælles, at bunden er luftig, præcis som vi kender det fra brunsvigeren. Og netop toppen er i den udgave, der kaldes Braunschweiger Dickkuchen, præcis den samme, som vi kender i Danmark som brunsviger. Der findes et væld af historier om, hvordan brunsvigeren kom til Danmark. De har typisk et element til fælles. Nemlig, at det var tyske teglarbejdere fra netop Braunschweig, der arbejdede i Danmark, og som brugte franskbrød med smør og sukker, som de smeltede ved hjælp af varmen fra teglovnen, som en del af madpakken. Sikkert inspireret af deres hjemlands stærke kagetradition. Den første reklame, vi kender til for brunsviger, er fra 1830'erne, hvor bagermester Christensen fra Nedergade i Odense adverterer med netop denne kage. Men brunsviger kan ikke blive en typisk dansk spise før 1840'erne. Det var nemlig i denne periode, at bageovne blev en del af de danske hjem. Indtil da foregik madlavningen ved åben ild eller i gryder, der blev indhyllet af gløder. En brunsviger kræver en ovn, og derfor er der ingen brunsviger til hele folket før midten af 1800-tallet i Danmark. De første opskrifter på brunsviger begynder at cirkulere cirka på den her tid. Brunsvigeren, som vi kender den, optræder første gang på skrift i Madame Mangårds kogebog fra 1841, fortsættelse af kogebog for små husholdninger, hvor i hun beskriver en dej med både sukkat, rosiner og skårne mandler og endda rom. Madame Mangård var faktisk en revolution inden for kogebøger. En fascinerende kvinde, der var hjemmearbejdende, uuddannet husmor, indtil hendes mand døde, og hun måtte forlade sig på sin families hjælp. Hvorefter hun som 57-årig begyndte at selvudgive kogebøger, hvilket hun ernærede sig så godt ved, at hun kunne holde et københavnsk hjem, hvor spændende mennesker mødtes og talte sammen om kulturelle emner. Anne-Marie Mangård, som hun rettelig hed, bragte et fantastisk lige til og samtidig meget vigtigt element ind i de danske kogebøger, nemlig præcis angivelse af mål og vægt af de forskellige ingredienser. Indtil da havde danske kogebøger angivet mængder i værdi, og det var jo som sådan en udmærket tilgang. For eksempel kostede et pund flæsk i begyndelsen af 1800-tallet 8 skilling, men når det blev skrevet som tilsæt for 8 skilling flæsk, så holdt opskriften jo kun indtil inflationen havde gjort bogen ubrugelig.
det ændrede Madame Mangor med et, da hun udgav sin første kogebog. Og det er kun én årsag til, at hun var både fascinerende og forrygende. Men hende må vi vende tilbage til en anden gang. Lad os komme retur til det fynske udgangspunkt for brunsvigeren. For måske er det ikke en fynsk kage, men det er i hvert fald en fynsk fejring. Erik Nielsen og Jakob Risbro, som begge var ansat på DR Fyn, opfandt i 2016 brunsvigerdagen. En årlig fejring af den fedtede og svulmende farinbombe, og siden er dagen blevet fejret under hashtagget Fyn er farin. Hvert år bliver fejringen større og større og mere og mere udbredt. Der er endda kommet en dedikeret sang. Den stod den fynske duo Ludvig og Simon bag i 2020, hvor de skrev og udgav den elektroniske diskoslasker Brunner. Ludvig fortæller historien bag. Jamen, det er egentlig en meget sjov historie, altså selve skabelsesberetningen omkring, hvordan vores brunsvigersang Brunner den kom til verden. Og det gjorde den jo ved, at vi jo et par måneder før havde lavet en sang, der hed Glemte, og den var vi i radioen med, fordi vi skulle promovere den. Og det var rigtig fint, og vi var med i Karrierekanonen på det tidspunkt, så der var en masse medie, vi fik en masse eksponering omkring det. Og alt var godt. Og vi havde en dejlig dag inde i studiet med de altid oplagte værter. Og så går det hverken værter bedre, end at jeg på vej ud af døren siger, hvis der nogensinde, altså det var super hyggeligt det her, så hvis der nogensinde er noget, så ringer I bare. Det var de jo med på, men jeg tænkte jo egentlig ikke videre over det. Og så går ugerne, og så går månederne. Og så får jeg et opkald på min telefon, og så er det kunne hjælpe med P4, og de spørger, om vi ikke skal have lavet årets brunsvigersang. Hvordan skal man musikalsk forsøge at formidle en brunsviger, både med tonesprog, men også lyrisk, altså at lave en tekst, som på en eller anden måde indbefatter den her intimitet, som der er i forhold til brunsvigeren, i forhold til alle fynboerne, i forhold til den, men det skal jo også kunne være en sang. Fordi det vi ikke ville gøre, vi ville ikke lave en sang, og det var ret vigtigt for os, vi ville ikke bare lave en gimmick brunsvigersang, så var det. Vi skulle kunne lave en sang, som vi kunne stå på sin egen ben og klare sig streamingmæssigt for sig selv også. Man kan så sige, havde vi lavet en brunsvigersang, hvis det ikke havde været møntet på den her specifikke event, det havde vi nok ikke. Men når vi nu engang skulle lave den, og det var morsomt, og det var sjovt, så skulle det også være en sang, der skulle kunne stå prøven som værende en rigtig Ludvig og Simon sang, som vi skal kunne spille de næste mange år live. Og for det ikke skal være løgn, så endte det faktisk med, at det blev brunsvigerens opbygning som bagværk, der direkte inspirerede selve sangens struktur, som Ludvig forklarer. Den er svampet ned i bunden. Vi bevæger os op, så vi løber igennem dejen fra bunden op, så bliver den jo mere og mere mør. Den bliver sødere og sødere, knap så fersk som den er nede i bunden, som vi forsøger at bestige bjerget her. Vi arbejder os op igennem, bliver jo brunsviger, så når vi nærmer os toppen, så skal vi jo igennem det her sumpede lag af, hvad hedder det, snask, som jo er kludet ved den kage. Det er det absolut vigtigste, det svarer til, altså, hvis man har en brunsviger uden en top, så har man en drømmekage uden kokos, det kan ikke lade sig gøre. Det er skændigt. Det er blasfemisk. Og det her, det tænkte vi, det kan vi formidle. Altså, vi skal lave et nummer, som strukturelt igennem progressionen, både på et akkordplan, på et toneplan, men også på et emotivt følelsesplan, skal vi kunne fortælle det her narrativ af den her opbygning af en brunsviger. Der er link til Ludvig og Simons musikalske begejstring i kommentarfeltet her under denne video. Vi kan godt tillade os at opsummere brunsvigerens betydning som værende central for Danmark. Vi finder den lige midt i de fleste fejringer, og også i hverdagen. Som en af de 10 regler i brunloven siger, så er en runder med brunner en acceptabel spise. I hvert fald på Fyn. Og måske er det også derfor, at brunsvigeren, brunneren eller brunneren, netop knytter sig til øen i midten. Fordi den, om den er ankommet med tyske teglværker eller ej, netop opsummerer den danske folkesjæl. Blød nedenunder og sød på toppen. Rigtig god brunsvigerdag.